Så vi fandme på roadtrip, Mikkel. Farvel København, din gamle luder. Ingen damer, ingen mor. Bare os to. Det er sgu ikke helt dårligt, bare. Man, kæft mand, jeg glæder mig til Ukraine. Er der mange mudder i poolen egentlig? Ja, det kan du fandme. Det kan du tage dig selv i skridtet på, der er. De står bare hele vejen. Det bliver så fedt, mand. Så skal vi hele vejen ned til fucking Ukraine, og så skal vi se EM-finalen. Prøv at se alle de tabere der. De der store offentlige busser. Vi har vores egen bus, det er for vildt, mand. Ja, Kun os to. det har vi. Hvorfor stopper vi? Vi skal lige hente noget. Er det noget godt? Ja, der er vist ikke nogen tvivl. Sådan et par Danmarks-fans. Hej! Hudlig hud. Goddag! Hej. Hej! Skal I ud og se fodbold? Goddag. Mikkel. Hej. William. Hjalte. Det er dig, der er Hjalte. Hej. Jeg hedder Naja. Hjalte. Hej Hjalte. Hyggeligt at møde dig. Så var der lige 2 nye rejsekammerater. Ja. Hvad sker der? Det er fordi, Hjalte, at Naja og William, de skal med til Polen og Ukraine for at se fodbold. Fanden, har du ikke sagt noget til mig? Mikkel? Kom lige. Prøv lige at se Copenhagen Det Skyline. der hvide hotel derude. Hvad står der oven på det? Hvad står der? Tivoli? Ja. Det er sgu da ikke genialt. Er der så rutsjebane op på 5. sal eller ned? Det kunne man godt forestille sig, ikke? Er det Pjerrot, der står i receptionen? Det her, det er vores tur, mand. Det ved jeg godt, men Vores drengerøvstur. Kun dig og mig. det er blevet pålagt af kommuner, der skal et ekstra handicappet ham med. Det vil jeg skide på. Det skal ikke med. Hjalte, enten så bliver du siddende her, eller også så kører du til Polen og Ukraine sammen med Naja, William og mig. Har du set dem? Jeg gider ikke at have dem med. Der er ikke nogen, der skal med. Det skal kun være dig og mig. Det andet, det kommer ikke til os. Det er Danmarks-fan, vi har der. Sjålalala, fodbold. Det ligner en fodbold, der er stukket 2 flag lige ned i. Det er den nye rolletank, det der. Den gamle, den havde ikke baglys. Det ved jeg. Og spiller du fodbold så? Nej, Okay. handicap hockey. Spiller du det? Nej. Så du interesserer dig ikke for fodbold? Jo da. Jeg holder med Danmark, og når de spiller og fjernsyn, så holder vi fest jo. Hvad hedder Danmarks anfører? Rommedal. Daniel Lager. Ja. Hvad siger I om på de billige rækker? Er du glad, William? Ja. Den fik jeg op på 3 pust. Det var meget imponerende. Nej, nu er det bare... Nu er det bare livet. Er vi der ikke snart? Skal du ses? Hvad? Nej, det er gas. Det er gas, jeg har det fint. Jeg har et meget klart minde fra noget fodbold der. Hjemmefra. Der spillede vi en fodboldturnering mod Bagenkop og Tved. Der var en dreng, hvis fodboldshorts og underbukser røg af lige da han skulle til at løbe op til målet. Og der fandt jeg ud af, okay, der er fodbold altså bare ikke lige mig. Folk de grinede jo. Det var jo simpelthen i bare dild, og så løb han ud. Han spillede ikke resten af dagen. Der fandt jeg bare ud af, at det var ikke lige... Det er ikke min sport. Mikkel, Ja? er det muligt for mig og Naja at bytte plads? Nej, det er det ikke. Vi er på vejen igen. Vi skulle lige en tur på vejen igen.
Ud og se på, hvor den landet ligger hen. Mig og så min kære følgesven. Vi er på vejen igen, og frænget lyder om og om igen. Vi er på vejen igen, vi er sgu... Det lyder godt, William. Hvad skulle vi? Vi skulle bare en tur Vi til. er ude og spille lidt for verden. Hele verden. Ej, de var gode. Finder Jacob. Ja, det kan man så diskutere. Lidt længere ned. Lidt længere ned. Ligesom Bogart, du. Så er vi her igen. Vi skulle lige en tur på vejen igen. Ud og se på, hvor den landet ligger hen. Mig og så min kære følgesven. Vi er to på tur. Vi er verdens mindste agentur. Og vi elsker jo at ligge lidt på lur bag ved Hansens gamle brændeskur. Vi er på vejen igen. Er du på Facebook? Jeg er da lige dig. Ej, det skulle da være med, William. Jeg er snart oppe på 100 venner. Jeg har eddermame nogle sider, du skal like. Du kender godt Fede Finder Funny Boys, ikke? Jeg så dem til en søndag på Als, hvor de lukkede og slukkede hele lortet. Efter de har fyret ham keyboardspillerne og fået hende den unge dame ind der har de bare hævet niveauet totalt, altså. Her er du. Nu har jeg tilføjet dig som ven, så skal du bare acceptere mig. Du skal gå ind på Facebook og så like marsvinet Ole. Det er min marsvin, der har en side. Jeg skriver selvfølgelig på vegne af den og sådan noget der i højtiderne, men ellers så sker der ikke så meget. Men altså, det kunne være fedt lige få nogle flere likes. Hvor lang tid har du haft dit hamster? Det er et marsvin jo. Det er ikke det samme. Hamster, de er benene gale. De sælger dem jo bare i dyrehandlen, uden at fortælle mig, at de er farlige. Det er sådan noget, man kan lære på Oles Facebook-side. Altså, det jeg kalder almen viden og sund fornuft. Har du nogen kæledyr? Nej, det har jeg ikke. Så vil jeg anbefale, at du starter med en kanin. Jeg har en veninde, der hedder Monika. Hun har en kanin, der kan springe 1,5 meter højt. Hun har været i Guinness børnerekordbog i 1997. Vidste du, at man kan dressere en høne? Så skal vi til det. Har det været god til at slutte piller? Lykke på glas, er der nogen, der kalder det. 23 forskellige bivirkninger. Søvnbesvær, koncentrationsbesvær, hovedpine, uregelmæssig menstruation. Nå Hjalte, du må være spændt. Ja, Hvad glæder du dig mest til? bare så fodbold. Hvad har du der? Ja, det er sådan... Det er fodbold EM-bladet, det er. Du må gerne låne det, hvis du vil. Det kan da godt være. Jeg skal jo lige lære lidt om fodbold. Det kan være, du kan lære mig lidt om det. Der. Yes, så er vi her. Hej då. Forlåt for forsinkelsen. Der skal vi kraftedeme til Polen. Hold da op. With the ball and chain. Bare kom med stolen her. Ja. Not a name, Lord. Tillykke. Gotta do my time. Gotta do my time. With an aching heart and a worried mind. When I said sexy
gynger altså. Den går på der. Den går på der. Okay. Stolen er i stykker. Nu kører du stille og roligt ind. Den her stol, du lige ødelagt en stol. Jeg har sgu da ikke ødelagt den. Jeg tror bare, jeg skal have skoene af, og så lægge mig. Jeg er helt vildt. Jeg er bare træt. Skal du altså lige gøre det i morgen tidlig, ikke? Pas på hovedet. Lige pas på hovedet her. Voila. I er skøre. Hvad har vi dog gjort, siden vi skal have det så godt? De kører pænt stærkt her, hva'? Helt vildt. Og så er det bare, det er kun lastbiler. Jeg var i Vietnam i 2005, og der i Hanoi, altså, det er fuldstændig sindssygt, som de kører. Rejser du meget? Ikke så meget mere. Lige efter HF'en, der tog jeg lige backpackertur sammen med min veninde til Kenya en måned. Og Efter hvad? HF'en. HF. Det er sådan 2-årig. Ja. Det er fri. Bare tager. Kæft. Hvor er du gået? Et eller andet Gladsaxe tekniske gymnasium? Jeg har ikke gået i gymnasiet. Okay. Jeg har en 10. klasse. Det er livets skole, den er jeg tilhænger af. Men jeg fik også rigtig meget ud af at gå på teknisk skole. Jeg tog et grundforløb på 10 uger som IT-pilot, hvor jeg lærte alt, hvad der var at være videre med webintegration. Jeg fik engang 2500 for bare at lave en hjemmeside for en maritim efterskole på Langeland. Fandme gode penge nu. Så jeg lavede en hjemmeside om Walkers. Walkers. Det var det band Torben Lindager, han spillede i 70'erne. Hvem fanden er Torben Lindager? Gulvet gynger, musikken drøner. Udenfor der står en strømmer. Han har en klage inde fra nummer 7. Meget speciel stemme, super fedt. Med den der lidt rockede stil, som vi også kender fra Peter Viskine. Ham der har forladt Big Fat Snake. Holder du egentlig med ham eller Big Fat Snake? Jeg er rimelig ligeglad ved det. Jeg skulle splittet. Jeg går til begge koncerter, men jeg har ikke nogen merchandise på til nogen af dem fra de andres. Hvorfor fanden er det, vi ikke skal sove i Gdansk? Vi skal til Toronto. Ja, men det er ikke Gdansk, der er fodbold. Altså, vi har godt snakket om, at vi skulle tage på museum. Det er kvartfinalen. Se her, Toronto er lige der. Dang. Lige nu er vi i Guadalupe, det ligger her. Ja. Jeg vil bare gerne til fodbold. Jeg vil bare gerne gøre det, vi er kommet for. De har vel sportsbar og... Ja. Vil du holde det? Ja, det skal være min største ære. Det skal nok blive sjovt. Ja. Ja, men fint. Lad os tage til Trond. Så skal vi ordne en kyster. Det er skide irriterende, kun af en fod. Ja. Super. Jeg skal holde din vognbane. Du skal bruge spejlene. Så er det fint. Der ligger en smede der. Der er et værksted derinde. Super. Kig over skulderen, Ja. How much? What? 10 euro? Perfect. Yeah? Thank you. Yeah? No, we thank you. We do that like this in Denmark. Det er kun i Danmark, man gør det. Thank you very much.
Så har jeg lavet en hjemmeside om modeltog. Samlede jeg på et tidspunkt. Den er nedlagt nu. Jeg har selv programmeret den i HTML. Jeg har fået lavet sådan, at der kom et lille tog kørende hen over overskriften. Her er min side. Så blev det trukket ind af et tog. Den fik jeg sgu også meget ros for. Men der fandt jeg til gengæld ud af, der lærte jeg noget. Grøn. Det er ikke en hjemmesidevenlig farve. Det forvirrer øjnene, hvis man kigger på den i for lang tid. Eller hvis du så forestiller dig, at du skal ind og læse om modeltog. Der kan du godt sætte en halv nat og læse. Så hvis du har kigget på grøn hele tiden, så kan du frisk hjemme ikke se rød. Mikkel, Ja? kunne Naja og jeg bytte på et eller andet tidspunkt? Nej. Så jeg lavede en hjemmeside om alle de vettelys, jeg har fundet. Altså lige hvad? Jeg har over 300 vettelys. Vetterlys. Så holder jeg styr på det, altså ifølge gregoriansk kalender. Hvad er vetterlys? Det er en blæksprut, der er død for flere millioner år siden. Altså vi snakker dinosaurstid. Og så ligger deres arme, deres led, blandt grå småsten. Du kan finde dem på stranden, du kan finde dem alle mulige underlige steder. Det er et vettelys. Jeg har dem stående i sådan nogle rigtig store fede glas på mit værelse. Fedt. Jeg tænker på at smide nogle dioder ned igennem vettelysene, så den lyser op, så jeg kan bruge det som lampe og sådan noget der. Den er der heller ikke så meget gang i den hjemmeside lige for tiden i hvert fald. Altså, jeg skrev med en på et tidspunkt, som han havde måske 25 mindre end mig, og så gik der jo lidt konkurrence i det. Hvem der havde flest vettelys, ikke? Altså, så blev jeg også træt af at ligge og lede efter dem hele tiden. Altså, det kan jeg ikke bruge al min tid på vettelys. Jeg har en rigtig, rigtig fed halskæde med det store vettelys i. Hvis du kunne tænke dig en halskæde, så kan jeg godt finde et vettelys, men det er lidt svært at bruge hul i sten, men jeg kender en, som faktisk hedder Sten, som bruger huller i sten. Jeg skal nok sige til, hvis det er, William. Så var der en enkelt hjemmeside om danske traditioner, jeg synes, vi har glemt. Bare stillhed en af dem. Eller helgens aften, det er jo vores pendant til en Halloween, ikke? Og det er jo faktisk ikke græskar, vi skal gå rundt med, det er jo roelygter. Så lavede jeg en hjemmeside, hvor jeg instruerede i, hvordan man lavede en roelygte. Man kan faktisk spise indhåndet i en sukkerro. Og der er ikke ret mange landmænd, der siger noget til, at man lige går ud og tager en enkelt sukkerro. Så jeg lavede en hjemmeside, der hedder Handicappet har også sex. HHOS. Men det er mere et lukket forum, hvor man ligesom kan finde ligesindede. Jeg ved jo for eksempel ikke, hvornår jeg har erektion. Er du ikke sød at lade være med? Prøv at kigge ned. Sådan. Så blink. Sidder den ikke? Nu er jeg lige lidt hurtig her, så prøv at blinke. Nej. Det er sådan nogle dotte øjne, du har. Skal du ikke mere op og se værelserne? Nej, jeg venter lige lidt. Han kan dø af at ryge. Det værste er vi. Er vi der? Så. Det er en lille verden, vi lever i, hva'? Er I her? Vil du, eller skal jeg? Gør du bare det. Tada!
Vil du ind først, William? Det er luksus, det her. Nu. Hallo? Bedrückte. Polska Policia. I'm calling. Er dig, William? No, it's who is William? I don't know that guy. I heard you drank all of the Energizer from the minibar. Is that correct? Det er bare mig. Hallo? Goddag, du snakker med Bettina Sørensen. Jeg ringer fra Biografforeningen i Danmark. Jeg vil fortælle dig, at du har vundet 3 billetter til Cirkeline og Storbyens Mus. Det er på fredag. Var det noget? Hej Hjalte, det er mor. Husk nu at bruge kondom, hvis du skal være sammen med piger. Nej. Det er grineren. Ej, det er telefonfis. Vi ses. Vi skal i kirken og se den. Ja. Og så vil jeg gerne op og se Copernicus-monumentet. Det er på nummer 9, oppe ved torvet. Hvorfor må William bestemme, hvad vi skal? Der er også den her kirke, den vil jeg altså rigtig gerne se. Det tror jeg også gerne, William vil, ikke? Det er en fodboldtur, det er ikke en turisttur. Og så kunne det også være fint at komme herned i det grønne område. Måske noget kanalrundfart. Ja, nede ved vandet, det kunne være hyggeligt. Det er også bare, når håndene bliver for store, så kollapser de bare. Det er sådan en soufflé, der bare falder. De kan, eller sådan en ballon, hvor luften går ud, ikke også? De kan bare, på den tidspunkt, så kan de bare ikke mere. Altså, egoerne bliver bare for store, de vokser. Og så fordi de ikke er nogen dagligdag sammen, hvor de ligesom bliver sat på plads, så de mødes. If I was young, I'd flee this town. I buried my dreams underground. As did I, we drink to die, we drink tonight. Far from home. Hvor lang er en fodboldkamp? Prøv at se, hvor stærk jeg er. Imponerende, Mikkel. Skål. Skål alle sammen. Det er en han. Nej! Ej, hvor er det godt Der er spillet. sgu da Ja, det var frispark, faktisk mand. rigtig flot. Det der. Kæft, mand, det er godt. Kom så! Ej. Det er jo kampen om euroen, det her. Det er det kaldt i aviserne, kampen om euroen. Ja, vi har også set Angela Merkel, hun har taget flaskegrønt på i dag. Jeg var i Nordtyskland i 14 dage, og der mærker man bare lige med det samme, at de overhovedet ikke har et pantsystem som vores. Altså, du kommer på stranden, og du skærer bare dine tæer lige med det samme. Ja, eller min passer gjorde. Merete. Og vi har jo altså også en hypokonter. Men jeg så det, og det lå der, og det var gammel skrald. Og hvis først det kommer i en rift, så er det jo stivkrampe, og hvad har vi? Det ville virkelig være ærgerligt, hvis du skulle have amputeret et ben, ikke også? Men det er da for dårligt, ikke? Altså, vi skal være glade for vores Det er jo derfor, alle pansamlerne, de kommer op til os. Can I have some money, please? Nej, det er godt. Det er godt. Har du kamera? Tag kamera. Okay, så skal vi lige se søde ud sammen. Nej, vi kører. Er I klar? Er det film eller billede? Cheese. Hvem er den anden? Det er gammel. Det er ham. Det er ham.
Du kan ikke mærke dine ben. Det er gået lidt til hovedet. Nej, jeg er blind og døv. Stakkels lille mand. Skal jeg hjælpe dig? Skal vi op og have en lille? Skal du have en lille? Her er dit øl. Skal jeg have en lille mundsmag? Du er ulækker. Nastrom, ja. Ej, kæft hvor vi hygger. Ja, for helvede. Nej, kom her da. Er det ligesom det er lidt kærlighed om William? Kærlighed skal der til. Det går lige meget med lukerne der. Ja. Skål med det. Lige bare belutterne. Jeg kender en pige, der hedder Monika. Hun har en kat, der godt kan lide at sidde på en fodskammel lige foran fjernsynet og kigge på bolden, når der er fodbold. Hvad så? Ja, lad ham sove som et lille barn. Det går ikke. Kys. Du skal bare ikke tage Hjalte nu. Hej. Godmorgen. Hej, dreng. Hej. Hjalte. Ugne frühstück med sauerkraut. Det skal vi have. Det skal du have, William. Ej, hvor ser det lækkert ud. Hvad har vi her? Der er sennep, det kender vi jo. Nej, der er pølser. Perfekt. Det er skønt, det her. Vidste du godt, at dit navn er et vikingenavn? Ja, det vidste jeg faktisk godt. Vikingerne sad og mæskede sig i nok så meget kød. Smid knoglerne over i hjørnet, og der sad trællen Hjalte og levede kun af marven. Hvorfor er det sjovt? Jeg var lige ved at blive asatro på et tidspunkt. Det tror jeg faktisk godt på, William. Hvad tror For du det er på virkelig nu? dumt. Jeg tror på mig selv. Mere sauerkraut, eller skal vi afsted? Ja, lad os bare komme afsted. Så ruller vi. Så er vi igen på landevejen. 2 gamle libertinere. Laver du tegneserier, Hjalte? Jeg vil gerne lave en tegneserie. Er det rigtigt? En fodboldspiller, som starter i Danmark-serien. Så ender han med at være profil i SAS-ligaen. Er det rigtigt? Ej, den er god. Den er rigtig, rigtig god. Det er så i sådan efteråret af hans karriere, hvor han er blevet... Jeg kan jo faglægge dem. Jeg kan gøre det i hånden, og jeg kan gøre det på computer. Jeg er lige kreativ. Jeg vil meget gerne være med til at konceptudvikle. Hvis vi skal ud i noget merchandise, nøgleringe og så videre, ikke? Så skal det være mere farvevenligt. Børn kan lide farver, børn kan lide pink, og de kan lide pop, og de kan lide neonfarver, og de kan lide reflekser. Den er ikke til børn. Jeg vil gerne hjælpe dig med at give det der noget shoutability. Jeg vil ikke have shoutability. Jeg vil ikke have din hjælp. Rigtig, rigtig gode tegneserier, det ved jeg ikke, om du kender. Det er genialt jo. Basserne. Det er alligevel, hvad kan man sige, tegnet lidt skørt, men alligevel meget, meget realistisk. Du ser en genial tegneserie. Det vil jeg rigtig gerne. Katten Fritz af Robert Crumb. Okay. William, læs den her første historie. Hold din kæft. Hvad synes du om? Jeg er ikke helt sikker på, at jeg forstår den. Det er det, der er så fedt med Robert Crumb. Han giver bare en ordentlig fuckfinger til samfundet. Ved du, hvad jeg synes, din tegneserie skal gøre til samfundet?
Der er cirkus i byen. Wow. Så I bilen, der kørte forbi? Nej. Der var en klovn på med en mikrofon. Jeg så engang noget genialt med en klovn. Wszelkich rekordów naszej planety. Pierwszym zawodnikiem jest Peggy Pogo. Spróbuje ona ustanowić rekord skakania na jednej nodze. Prawie ci się udało. Hjalte. Kig op. Kig op. Det går virkelig strygende herude med spilleriet. Kig op, Hjalte. Kløs. Ileż to rekordów dzisiaj padło. Ale by było fajnie, gdybyśmy mogli wziąć udział w tym konkursie. Cóż, musielibyście Du må lige vente her. nad sobą popracować, tak. Ale jest Super. konkurs, w którym już możecie Jeg skal lige tisse. Ja. Har du savnet mig? Ja. Nej, jeg er i Polen. Er det sådan, børn? Men er det hyggeligt? Zapraszamy na nasz rekordowy konkurs. Er du sammen med hende? Hvad er det, du prøver at sige til mig? Har du så tænkt dig at gå tilbage til hende og være en lille lykkelig familie, eller hvad? Portugal vinder 3-0, og det bliver hat-trick af Ronaldo. Det bliver så meget Spanien, der vinder, det ved du også godt. Har du set min taske? Nej, jeg har ikke set din taske. Fuck, men det skal vi altså lige af. Vi skal gå ind og hente den. Kan du ikke gøre det? Vi skal sgu da ryge, mens vi ser bold. Ja, det ved jeg da godt, Mads Ole. Tag din taske med. Jeg har glemt den. Er du ikke så at hente den? Skynd dig lidt. Ja. Det er også det dig jo. Den gik sgu op. Jeg har aldrig lagt en kabal, der ikke gik op. Jeg må have noget vinder noget i mit DNA. Naja. Hold nu kæft, William. To sekunder, Hjalte. Mikkel! Mikkel, det er nu! Z Chorwacją. Druga zmiana Vicente Del Bosque. Państwa sposób, w jaki upadł, on bardzo cierpi. Fabregas na pewno powiedział kilka słów po Laver du, William? coś w stylu... Nej. Tym bardziej, że Pepe przyzwyczaił Goddag, to. Der står vist Hjalte på den. do takich reakcji czasami Fanden, William. Og Willy på den her. przewinień, które, nad którymi nie panuje w niektórych momentach. Tak jak powiedziałeś o tym incydencie, kiedy schodził do szatni, to przecież Pepe po pierwszej połowie. Hold den hand. Też zechciał lewego wracać i potem przypomniał... Det var også en han. Skål på en øl, der er billig. Så skål. I jeszcze raz Pepe.
For Helgoland, hvor vi hygger. Skål, gamle. Skål, William. Så er det drengene. Der er de andre bare fuck af. Gud, kan de så. On akurat brutalem na pewno nie. Hugo Almeida pracował aż miło na boisku. Na pewno tak, jestem zadowolony. Dla niego pierwszy mecz to trener Del Bosque Pedro. Det er sgu Mikkel og Naja. Ej, hvor fint, hvis de kan finde sammen. Det er sgu da genialt. Ja, vi må håbe, de kun får tvillinger, vi har kun 2 sæder tilbage i bussen. Ej, fanden, det går lige blod der. Skål nu. Prøv at høre nu. Lad os bare se kampen. Det er rent Safredu. Han kan godt nok holde længe uden at komme. Sæt dig på skærm, William. Ja, skal der. Det er 2 gule. Jeg skal have en gul og en rød. Skal du gøre det for en fjernsyn? Kan du ikke gøre det et andet sted end lige der? William? Nej, der scorede han sgu. De røde. Kan du ikke så flytte dig? Ej, hvor er de glade. Det sjoveste, det er nu fejringerne. Skal du gøre det foran skærmen? Ved du hvad? Jeg skal lige have 2 af dem her hver aften kl. 10, og det skal jeg have lov til. Jeg skal have en rød og en gul, så kører det bare. Slubart lykke. Lykkelat. Ej, vent lidt. Vent lige. Det gør du ikke, det der. Det gør... Er det scoret? Nej. Sådan det. Du så ikke, om der var nogen piller, der røg ved siden af, da du hældte dem ud, som landede på gulvet, eller... Jeg var 8 år gammel. Så giver min onkel mig en cocker spaniel-valg. Min storebror havde lige fået kørekort. Så bakker han min forældres Toyota Corolla ud af carport. Jeg havde haft den i 2 timer. Skål! Skål! Nej. Hjalte tog mit pilleglas, hældte hele lortet i toilettet. Hele baduljen. Sådan er det. So, your name? My name is Hjalte. It's actually an old Viking name. You're strong? Like a Viking? No, my muscles are very weak. That's my money cat. Money? Yes.
der? Ja, det kommer også det tyske landshold. Seriøst? Yes. Det bliver fløjet til stadion. Fandme en nice entré. Mikkel? Jeg har mistet min møder. Hvad har du? Jeg har mistet min møder. Har du fået fisse? Ja. Hvordan det? Den lyder. Velkommen i klubben. Seriøst, man, du er en mand nu. Du skal ikke sige det til nogen. Jeg lover. Du skal i hvert fald ikke sige noget til Naja. Jeg lover. Er det ikke godt? Er det ikke det seriøst? Er det ikke det bedste? Naja! Hjalte har knippet en luder. Hvad? Hjalte har knippet en luder. Så vil jeg gerne være vært ved en soft Han har ice. knippet en luder på hotellet i går. Hjalte skal sgu da ikke Hjalte? køre flov over. Ej, vent lige her. Ej, prøv at se. Man kan også få sådan et shotglas i en snor. Så er der en til drukmåsen. Hjalte, vil du gerne have shotglasser? Ja, for fanden. Du skal også have et. Vi skal bare lige betale. Vi skal lige købe. Vi skal lige betale for jer. Bare giv mig nogle mønter. Nå, William, skal vi gå over til den anden? Please. Aspects. Jeg gik på teknisk skole som IT-pilot, hvor jeg lavede en hjemmeside, der hed Ungdomsdigte. www.123 hjemmeside ungdomsdigte.dk. Der var der en, der skrev i gæstebogen, at han rigtig godt kunne lide, hvad jeg lavede. Bo. Så får man jo blod på tanden og fortsætter. På min forside stod der for eksempel: velkommen til min side. Fred i verden, jeg vil have det til at glide. Jeg håber, du vil kunne forstå, at jeg kan skrive, men ikke gå. Velkommen til ungdomsdigte.dk. Ha' en god tur. Det er en hjemmeside, der dur. Tro ikke, jeg er skør. Jeg er bare entusiastisk programmør. Jeg er meget inspireret af, hvad jeg lige ser ud af vinduet. Og hvis det er gråvejr, så bruger jeg det. Og spiser noget lækkert, måske bruger jeg det. Eller sådan en tur her. Mit møde med dig. Du skal ikke skrive nogen digte om mig. Du er en af de stærke. Det kan jeg mærke. Du skal lade være med det der. Du er ikke en mongol. Men du sidder der i din stol. Ikke mere nu. Du kan være, skulle udgive nogle af alle de ting, jeg siger. Det er faktisk lyder som en rigtig dårlig idé. Jeg kan faktisk mærke, at det er lige nøjagtigt det, jeg skal. Folk gider ikke at læse din livsanskuelse. Folk gider ikke... Det er en meget særlig situation, jeg sidder i. Det tror jeg interesserer mange. At du er lam, det er folk pisse ligeglade med. Folk synes, det er irriterende. Ærligt talt af William Skov. Kan du se den? Nej. Ved siden af bogen om Bjarne Riis og B.S. Christiansen. Meget alle det irriterende. der. Eller ingen af fangene, når tanken er fri, af William Skov. Men det passer jo ikke, William. Jo. Det er præcis det gør. Du er fanget til den stol. Ja. Men ikke her. Også der. Der står valmurerne. Der er ikke nogen valmurer. Hvis man plukker den, visner den er dør. Jeg vil nyde den på grenen. Lad være med at sige, der er valmurer. Lad være med at sige, der er solskin. Må jeg ikke snakke lidt om bagved? Luk røven, Mikkel. Nå, vi kører ind, når det første kafeterie kommer, eller restaurant eller noget, så får vi noget at spise. Jeg kunne spise en okse af William Skov. Ej, det. Yeah. Hello, beautiful. How are you doing? I would like to order
euro burger, a Happy Meal, a Filet-O-Fish burger. You have some kind of wrap. Wrap. Yeah, Wrap menu. Yeah. And I would like a Big Mac menu. Er nogen, der skal have is? Ja. Ketchup and mayonnaise. Okay. Lots of it. Kæft, de er søde, man. De stiller op med 1, 2, 3, 4. Jeg er mest bagover servicen. 78 zloty. Det er godt med jer. Og mad. Nå. Ja, lige en sodavand. Nå. Kan du tage den? Så er der Happy En lille baby. Så må vi bare lige Filet-O-Fixen. Hvad kaldte du det? Mikkel? Ja? Prøv lige at se den her burger. Han har lavet som en fodbold. Det ligner mere en håndbold. Ja, det gør det faktisk. Det er ikke en håndbold. Du har fået en håndboldburger. Det er en fodboldburger. Er det en håndbold fra 80'erne, ikke? Ja. Jo, det er en helt gammel. Ja. Det er en fodboldburger. Skål. Skål. Skål, Jalli. Du skal aldrig nogensinde kalde mig Jalli igen. Jeg spiser altid overbollen først. Som en slags ostemad. Og så nederste del bagefter som en fiskemad. Men nu spiser jeg fiskemaden. Hvordan tror du, Auschwitz er? Og jeg er ret sikker på, at jeg bliver sådan følelsesmæssigt overvalget. Man skal også kunne være mand nok til at indrømme, at man nogle gange bliver lidt bange. Rigtige mænd har også følelser. Er det ikke rigtigt? Hjalte. Jeg ved også, du er et bløddyr, Hjalte. Inderst inde er du. Kan du ham lige bløddyr? Jeg har faktisk tænkt mig at uddanne mig, når vi kommer hjem herfra, til samtaleterapeut. På samme måde som jeg har en samtale med dig nu, og vi har en kommunikation over bordet her. Der kunne jeg godt tænke mig at måske prøve at hjælpe andre mennesker videre i livet. Altså, de kan jo ligesom se, at jeg ikke kan gå. Så kan jeg fortælle dem, at de kan. Og hvis ikke de kan, så at de alligevel kan få det bedste ud af det, ligesom jeg har det bedste ud af det med dig. Lige her. Det er fantastisk at sidde her med dig. Det er fantastisk at sidde her med et levende menneske, jeg ikke kendte for 6 dage siden. Det er den måde, jeg gerne vil kommunikere med mennesker på. Hvordan kan du godt lide at kommunikere? Stilhed. Stilhed er godt. Ja. Om morgenen, når jeg vågner og går hen og kigger ud, så kan det ske, at regnen øser ned. Så smiler jeg og nynner glad en melodi, som handler om det bedste, jeg ved. Sommer, sommer og sol. Havet og blæsten og duft af kaprifol. Sommer, sommer, sommer og sol. En himmel så blå som viol. Birte Kjær. Den har jeg mailet lidt med. Men jeg havde en federe korrespondance med Demilius Eldorado. Så er der gang i magasinerne. Nu kommunikerer du i stilhed igen. Det er i orden. Det er i orden. Så. Nå, drenge. Skal vi ud og strække benene? Jeg skal ikke derhen. Hvad? Ej, det er sgu for slapt, Hjalte. William? Nej, jeg bliver hos Hjalte. Jeg er træt i dag. Ej, drenge, helt ærligt. Man kan ikke komme til Polen, uden at skulle se Auschwitz. Min oldefar døde i koncentrationslejr. Han faldt ned fra vagttårnet. Det er gas. Ej, det er da rigeligt af her.
Excuse me. We're looking for a restaurant. Can you help us with that? Why won't you eat with us? Really? Yeah, of course. Please, come. My first time drinking vodka. Okay. Na zdrowie, Maciek. Na zdrowie. Det... Har I lige spillet fodbold? Ja. Jeg har hørt det gamle sovjetunionske hold. De drak vodka i pause, mens vi andre drak te. Ja. Det var da ikke så slemt. Det var nok. Jeg spiller hele tiden. En hund kom ind i et køkken og tog et stykke kød. Men så kom manden med øksen, og det blev hundens død. Men heldigvis kom der en kone og gravede hunden ned og satte den i en gravsten, hvorpå der skrevet hed. Resten må I tænke jer til. Det var... Så hedder den jo bare, at man synger forfra. Nå. Du skal op nu, William. Jamen, jeg har nærmest lige sat mig. Du har siddet derinde i over en time. William, jeg skal skide. Hop du bare på tynden, Hjalte. Jeg skal nok lukke øjnene. Hvor er Lille Per? Nå, hej Lille Per. Vil du have en tiger? Nej tak, jeg vil godt have et stykke sukker. Må jeg gerne skide i fred, William? Løb ned til bageren efter mælk. Ahaha, Lille Per. Jeg håber, din far får sin stilling tilbage som bogholder. Jeg kan ikke hjælpe ham. Jeg er på sommerferie. Ja, det der, du har på armene. Har du selv lavet det? Det var lige efter ulykken. Jeg havde slet ikke lyst til at leve. Jeg dyrkede meget sport og bevægede mig meget, og lige pludselig kunne jeg ikke det. Jeg skulle gå til næsten alle sportsgrene. Jeg var god til håndbold. Så gik jeg også til badminton. Tennis, fordi der var en bane i nærheden, og judo i 1,5 år. Så vågner jeg op lige pludselig, og så virker halvdelen af min krop ikke. Nå,
Jeg kan ikke skyde, mens vi begge to er herinde. Jeg kører bare ud. Du tager bare din tid. Jeg er færdig! Total humor. De tror, jeg sidder og laver pølser. Det gør jeg ikke. Au! Det er bare gas. Jeg kan ikke mærke noget. Det kunne jeg fandme i nat. Det er sådan noget fantomsmerter. Ja, lige præcis. Det kommer bare en gang imellem. Man ved ikke, hvornår. Hvordan føles det? Som at stå på en engangsgrill. Jeg får også fantomreaktion. Fantomboner? Så føles det som om, at tidsmanden bare strider helt vildt. Så kigger man ned, og så hænger den bare der. Som en død fugleunge. Se, mand, du er god til at tegne. Det er sgu også vigtigt at finde ud af, hvad man er god til, ikke? Altså... Jeg synger fantastisk. Det var Bill Mine. Altså, da jeg var helt lille, så var det jo... Så var det jo kirkekor om søndagen, ikke? Mest for pengenes skyld, og så blev man ældre, og så kunne det ikke rigtig lade sig give sig, fordi at... vil man gerne se film hele lørdag nat, og fylde sig med alt muligt usundt, ikke? Og så kommer man ikke op. Jamen så efter mit uheld, der begyndte jeg, så fik jeg ligesom hul på at synge igen. 1,5 år siden er det nu, i Messiaskoret. Det er altså kanon. Jeg vil gerne tage dig med, hvis du har lyst. Messiaskoret. De favner alle, der er plads til alle, også dem, der sidder nede i en stol, der kan køres af. Ved du hvad, det går nok, William. Ja, lad os starte. For med Jesus ved min side, så kan intet ske. Jeg blev sat her på jorden, for at jeg skulle se, hvad der ville ske på livets vej. Og jeg fandt kun én ting, det var dig. Jesus, det var dig. Har du mødt Jesus? Hjalte? Spørg om du har mødt Jesus? Nej, ham har jeg ikke mødt. Jeg hænger ud med ham. Savler ved det. Eller må jeg bare gøre sådan her? Genoplever dig lige. Jamen er jeg nu? Jeg har sådan en skank. Kom nu, Mikkel. Mikkel. Ja, bare med min store babser, Mikkel. Kan jeg godt lige gøre. Jeg var lige en stor babser der. Ja, kan vi lige hjælpe? Ja, Mikkel. Point. Og kæft, jeg kan godt lide bryster. Kæft, man, jeg tænker hele tiden på kvinder. Såkaldt fisse.
Så fredfyldt her. Ja. Hvad er det der? Det er en af de der kirkegård med blomster det hele. Nej, den vil jeg se. Den vil jeg se. Jeg skal se den kirkegård der. Mikkel, hvad laver du? Den skal vi se. Den skal vi se. Nej, vi skal videre. Vi har ret travlt. Vi skal til Kiev. Den skal vi se. Nej, vi kan godt lige have tid til at se den. Nej, og det så kan få vi noget ikke frisk lige, luft, Hjalte. Naja. Hjalte, den Du skal vi trænger se. til noget frisk luft. Det der, det er en oplevelse. Det er kultur, det der. Ej, hvor er den sød. Må jeg stige på her? Hvad så, Arti? Tak skal I have. Vil de bære mig forresten? Nå ja, selvfølgelig. Kom de bare derovre. Jeg tager lige brandmanden der. Og sådan. Jeg tager den der. Kan vi ikke køre nu? Mikkel? Mikkel? Jeg har mistet billetterne. Vores fodboldbilletter? Det var hende luderen, jeg var sammen med. Undskyld. Du skal ikke undskylde. Hun prøver sikkert at sælge billetterne lige før finalen. Så kan vi prøve at finde hende og stjæle dem tilbage igen. Hvis hun har stjålet de billetter fra os, så er det ikke ulovligt at stjæle dem tilbage. Og der er ingen, der skal stjæle fra min ven. Jeg synes, vi skal komme til Kiev. For reals? For reals. Skøn jer nu lidt. Der er nogen, der har tid nok, hva'? Det er så smukt, de alle sammen. Hej, drenge. Start bilen. Ja, ind i bilen nu. Vi skal til Kiev nu. Skal vi ikke lige se solnedgangen? Den er så smuk. Den kan vi se i Kiev, Naja. 20 minutter. Det er udelukket. Vi skal afsted nu. Slap lige af, ellers så kører vi ikke nogen steder, Hjalte. Hjalte har været sammen med en kvinde, der har prostitueret sig selv, og derefter stjålet vores billetter. Det er sandheden, det her. Hjalte. Det er okay. Ja, det er rigtigt nok. Jeg har mistet billetterne, og vi skal have dem tilbage. Sig, det er fucking løgn, det der. Det er ikke løgn. Vis mig de billetter. Jeg har dem ikke. Vis mig nu de fucking billetter. Luderen, hun tog. De er der ikke. Spild af tid, Mikkel. De er i Kiev. Hvor fanden er de billetter henne? Ja, de er i Kiev! Hvordan fanden kan den luder tage de billetter? Vi må være rationelle nu. Vi skal ind i den bil til Kiev, hvis vi skal have nogen som helst chance for at se den fodboldfinale. Hvorfor fanden skal Kiev, hvis ikke har nogen billetter? Fordi hun er der. Hun står sgu da og sælger dem lige før finalen. Det er det eneste, du skal passe på, mand. Vi kører gennem det halve Østeuropa for at se den fucking kamp, mand. Ja, det er jo os, der fik billetterne, ikke? Hold nu din kæft, William. Jeg har heller ikke ansat dig til at være kærester med ham. Jeg er træt af dit pis. Skriv en bog. Ja, for helvede, altså. Ja, det er jeg sgu da i gang med. Du lå og havde sex med hende, da du skulle have været på sportsbar for at se fodbold med ham. Jeg mistede dem, da du skred fra mig. Bravo. Vend stolen, Hjalte. Vend din fucking stol og kom ind i den vogn. Waste your time, cause the boy's bad news. Hvad siger du? 9 minutter til kampstart. Wow, hvad sker der? Bumping! Okay, og så må vi tage metroen. Hvis vi skal med metroen, skal vi med blå linje, hvis vi skal nå ind til stadion. Hvordan ved du sådan noget, William? Jeg har læst brochuren Pocket Map. William! Ja! Ikke dernede. The metro is closed. Mikkel! Det er lige hernede! Jeg tror, den er ved at gå i stå.
Kan det ikke køre lidt? Jeg kan godt gå det sidste stykke. Nej, det har du ikke kræfter til, Hjalte. Jeg kan godt. Jeg tror på dig. Sådan, William. Ja. 1, 2, 3. Nu. Kom. Tilbage ryggen, tilbage ryggen, tilbage Jeg er der, jeg er der. Ikke ivrig. Det var godt, Hjalte. Ja. Der er stadion. Lige den. Er du okay? Hjalte? Okay. Til luft ind. Det går godt. Hun er her jo ikke. Er hun her? Kan du se? Hjalte. Rolig. Rolig, Hjalte. Det ligner lidt hende derovre. Hvem? Jeg tror, det er hende der. Du bliver stående her. Du bliver stående her. Jeg finder hende. Det er okay. Det er hende. Det skal nok gå. Jeg finder hende. Mikkel? William? Genoplever der lige. En Danmarks-fan, vi har der. Ja, det er en håndbold på 80. Det er gode penge. Strong, like a Viking. Jeg ved også, du er et bløddyr, Hjalte. Jeg har over 300 lejer som en kære. Har du med Jesus? Bedst og stjæls. Jeg synger Fantanes af fangene, når tanken er fri. Der er ingen, der skal stjæle fra min ven. Hjalte er min ven. Jeg kunne ikke få bedre følgesven. Første gang jeg så dig, sagde du goddag. Jeg kom hen og så tog hatten af. Hjalte, du min ven, og refrænget lyder om igen. Hjalte, du min ven, du skal bare sidde lige der i stolen. Gennem Polen. Fandt jeg lige på.